Hej, mit navn er Chris. Velkommen til Ocean Dives YouTube-kanal. I en af de tidligere afsnit, eller en af de andre afsnit, der har jeg lavet et afsnit omkring varmetabet omkring hovedet, og hvad for en type af hætte, du skal vælge. Vi snakker omkring noget hætter imellem 2 og 5 mm neopren, og en af de andre steder, hvor du hurtigt, det ved du sikkert, hvis du allerede ligger som ordentligt i havet, kommer til at tabe varmen, eller føler du taber varmen, det er jo omkring dine fødder. Så dagens afsnit, det handler omkring, hvad for nogle sokker skal du vælge, hvis du gerne vil holde varmen, når du svømmer i havet derude. Om sommeren, der tænker jeg simpelthen fra midten af juni og frem til, lad os sige, slut september eller noget den der stil, jamen der er der mange, der ikke bruger noget som helst. Men hvis du gerne vil svømme i ydersæsonen, det vil sige, lad os sige marts-april og så frem til oktober-november, jamen så vil du sandsynligvis opleve, at du har brug for noget beskyttelse til dine fødder, både i forhold til at gå ud hen over stenen og noget den stil, men sandelig også i forhold til at kunne holde varmen bedre dernede. Og det er selvfølgelig meget afhængigt af, om man er typen, der fryser om tæerne eller ikke fryser om tæerne. Anyways, fælles for det her, det er, at der er nogle sokker, du kan have på, som giver dig noget ekstra varme dernede. Og hvor tykke de skal være, det er det, vi skal snakke en lille smule omkring. Ligesom med hætterne, der er de lavet i neopren. Og ligesom med hætterne, der varierer størrelsen, slutter tykkelsen af neoprenen, i et eller andet omfang mellem 2,5 til omkring 4-5 stykker. På hovedet, der har du den udfordring selvfølgelig, at du har brug for at kunne bevæge hovedet på en anden måde, end du har brug for at kunne bevæge dine fødder dernede. Fordi i hovedet, der har du brug for at lave den rotation, som sikrer dig, at du kan komme op og trække vejret, og det betyder, at du har egentlig brug for noget, der ikke er alt for stift, for at du bedre kan bevæge dig op. Nede omkring fødderne, der er de jo en lille smule mere statiske, selvom du padler frem og tilbage med dem på den her måde. Så der har du egentlig bare brug for noget massiv varme. Så de fleste af sokkerne, de ligger i sådan noget 3 mm eller noget den der stil. Hvis du lægger mærke til det, hvis du kan kigge her, så er de alle sammen relativt det, man vil kalde langskaftet. Og det er selvfølgelig fordi, at du har en våddragt på, det gør i hvert fald stærkt udefra, du har en våddragt på. Når du har brug for, at sokken kommer op under våddragten, så når du ligger og svømmer ud af, jamen vandet kommer jo ned langs kroppen på dig her. Hvis du forestiller dig, at det her det ligger på ydersiden af dragten, jeg siger det ikke, at det ikke kan lade sig gøre, men hvis du forestiller dig, at det her ligger på ydersiden af dragten, du svømmer ud af, jamen så vil du jo egentlig principielt set få trykket vandet ned igennem sokken og ud i sokken. Og om ikke andet, så vil du jo hele tiden få udskiftet det varme vand, du har nede i sokken med noget koldere vand, og så vil du hurtigere føle, at du begynder at fryse. Så fælles for dem alle sammen er, at de går relativt højt op på benet. Meningen er, at du trækker din våddragt udover, sådan så du har en forsejling dernede af her. Og mange af dem, de har en lille smule sål hernede, både for at give noget ekstra varme nedenunder her, og for at beskytte den, når du alligevel har tænkt dig at gå ud over, ud over stenene dernede. Du kan se, der er en anden type af sok her. Så har jeg taget Zone 3's Heattech sok med her. Den har en lille smule åben, den er faktisk lidt fed. Den er meget, meget fin sok, det er også en, vi sælger rigtig, rigtig mange af. Den har en anden åben, der er en lille smule anderledes end de andre. Den har noget glatskin, der sidder heroppe, og så hvis du kigger på den her i kameravinklen, jeg ved ikke, hvor nemt du kan se det, men du kan se, at den er sådan en lille smule går indad her. Og det gør selvfølgelig, at den lukker sig sådan relativt, det går sådan stramt omkring dine ankler dernede, eller omkring hen over dine ankler på dit skinneben, så at den mindsker vandgennemstrømningen dernede af her. Så har vi nogle af vores kunder hernede, som svømmer. Ikke bare svømmer de hele året rundt, men de svømmer faktisk også rimelig langt om vinteren. Og når vi siger langt, så er det sådan noget mellem 1.000 og 2.000 meter. Og jeg ved ikke med dig, men jeg synes faktisk, det lyder som om, det er rimelig langt i 1 grad i gåserne. Koldt vand, varmt vand. Så der er mange af dem, der rent faktisk går over og køber sokker i stil med dem her. Som er de sokker, vi normalt sælger til undervandsjagt. Nu er den her specifikke sok, den er i 5 mm, men vi sælger en masse sokker op i 7 mm. Til dem, der ligger derude og svømmer om vinteren i det kolde vand og svømmer rigtig, rigtig langt derude. Så det er også en mulighed. Du gør sådan set det samme. Langt skaft at gå op under dragten. Du har dragten ned over her, fordi du har glatskin på her. Jamen, så suger den sig godt fast og skaber en barriere, som egentlig er rimelig vandtæt, sådan at du ikke hele tiden ligger og skifter vandet ud. For det er jo det, der er målet med det. Tingene skal sidde rimelig stramt, skal sidde komfortabelt på en måde, som gør, at du ikke bare har en masse vand, der vælter ind i sokken eller ud af sokken. Fordi du ligger og bruger din energi på faktisk at varme vandet op, og det er det, der gør, at det hurtigere føles koldt, hvis ikke du har noget udstyr på, som føles rigtigt. Og det gælder både for sokkerne, som det gælder for hætten. Det skal sidde rimelig stramt, sådan at du ikke har massiv vandgennemstrømning, men det skal heller ikke sidde så stramt selvfølgelig, så du ikke kan trække vejret med hætten. Og sokkerne skal selvfølgelig ikke sidde så stramt, så det er ubehageligt at have dem på. Det var en lille smule omkring sokkerne. Du har brug for noget neopren omkring dine fødder et eller andet sted mellem 2 og 3,5 4 mm neopren eller op i 5-7 mm neopren, hvis du svømmer langt omkring vinteren. Det her er et produkt, jeg tænker, at du bruger i oktober-november og over i marts-april måned, også måske i midten af maj, hvor vandet er forholdsvis koldt stadigvæk. Og det er et super godt produkt. Vi har nok Københavns største udvalg i det, så vi er helt sikre på, at vi kan finde noget, du kan bruge til et eller andet. Jeg glæder mig til at se dig på nettet eller i butikken. Vi snakkes ved. Ha' det rigtig, rigtig godt. Hej.